snakker meget mere, end de gør for sagen. Er du en af dem, der drømmer om vilde heste uden tømmer på det hvide lagen, så tag og smag på kagen. Har du alt tænkt, du skulle bestige bjerg, rejse ud i verden, ture rundt og er som en viking. Men nu er du en af dem, der holder lidt igen, hvis ja, altid efterfølges af et mænd, så sker der jo ingenting. Men du kan jo prøve at ringe. Slip. Men du tager sikkert ikke, for du er en af dem, der dykker mod hold, mens du drømmer om at være din følelsesvold. Det er givet, at du er en af dem, der brænder inde med noget. Men hvad det egentlig er, er en smule tåd. Ikke så pibet, kaster ud i livet.